Så må du være med at åbne mere på min computer. Der har der over 200 åbne nu. Som sagt, jeg interesserer mig på det her fly, som... som et fly, ikke, jo, som jægerfly til at ligge og lege med i Microsoft Flight Simulator. Så de bruger dem den dag i dag. Så du kan se, den kan noget som andre, den kan folde de vinger ud. Og det er sådan en gammeldags, sådan lidt cockpit. Man kan sidde og lege med knapperne i Microsoft Flight Simulator. Knapperne virker også noget. Men selvfølgelig ikke våben. Der er ikke nogen våben i Microsoft Flight Simulator. Men der er en anden sådan Flight Simulator. En kæmpe, sådan kendt, jeg kan ikke huske, det hedder DS, eller jeg kan ikke huske det. Så jeg gider ikke, jeg kan ikke åbne mere nu, fordi min computer er ved at eksplodere. Så det er sådan en af 80'erne, fra 1980'erne. Og 90'erne, sådan en jægerfly, men det er jo så ikke de udfaser. Men må ikke de, det er Ukraine, de vil gerne have dem. Altså de vil gerne have alt, der kan flyve. Der kan, sådan en, de får det gratis, og der kan sidde nogle missiler under, så Ukraine vil rigtig gerne have de her. Og alle gamle, så kan de komme derned til Ukraine og blive sprunget i luften. Så alle de her gamle jægerfly, De ender nede i Ukraine. De bruger som sådan en skraldespand, losseplads på gamle våben der fra 70'erne, 80'erne, 90'erne. Og gamle kampvogne og gamle kanoner og alt muligt kan de sende ned til Ukraine. Og så er det så en undskyldning for, kan se, de køber noget nye der fra 100.000 milliarder kan de købe nye våben. Tyskland og alle England. Så de så givet det, de donerede det til Ukraine. Og så kan folk må jo så forstå, og så skal de jo så købe noget nyt, jo. Og det er jo så skatteborgen, der skal betale. Så nu er de alle sammen, de her regeringer der. Nu skal der investeres, under der er krig i Ukraine. Nu skal alle pengene gå til forsvar. Og forsvarsindustrien og industrien. Så skal der rigtig spares på alle de fattige og ældre. De næste mange årtier, fordi Europa er truet, og alle de fattige, de må holde igen. Men der skal bruges flere tusind milliarder på kampvogne, jægerfly og missiler og sådan noget. Mange af de der tusindvis af milliarder, de havner jo lommen på alle mulige superrige familier. Og alle mulige skuffeselskaber rundt omkring. Altså de der superrige familier, de ejer alle mulige mærkelige aktieselskaber, som de bruger til at pengetanke og sådan ting. Så de har sådan et netværk af selskaber, de opererer med, skjuler hvem der ejer hvad, og hvor de prøver til at skjule, hvem der ejer hvad, hvor pengene rører hen. Der bruger man sådan et netværk af selskaber, der er registreret alle mulige steder i verden. Det er ligesom sådan et computerspil, så lægger man kan ligge og flytte rundt pengene. Kan man ligge og flytte pengene rundt. Men jeg kan godt lide det her jægerfly. Så. Men der kan godt være, at man lige skulle, må lige have den åben. Fordi jeg vil gerne lige læse om den anden. Men det kan jeg jo så lige gøre bagefter. Jeg kan lige få læst den der. Så jeg vil stoppe videoen.